Hej. Jeg hedder Lina Brun, jeg kommer fra Beauty Obsession. Og jeg synes, det kunne være ret spændende, hvis du kunne fortælle mig lidt mere om, hvad du har haft af tanker om make-up-typen her til Stine Ladefods show i dag. Ja. Jamen, jeg har en model her, og vi har lavet et lidt specielt look i dag. Det er det bløde kontra det skarpe, og jeg har taget udgangspunkt i Stine Ladefods tøj, som har de lidt skarpe linjer samtidig med de bløde linjer, og det synes jeg er meget inspirerende, og jeg synes, det er meget, meget smukt. Så vi har lavet helt gråt mat, tonet rundt om øjnene, taget en lidt grønlig tone, fordi hun har meget af de her sådan grågrønlige toner i tøjet, så vi har valgt at tilføje en lille smule ved at komme en grønlig skygge under øjnene. Ingen mascara for stadigvæk at holde det helt blødt, og så de her meget skarpe bryn, som egentlig er det er en streg, det skal forestille at være et bryn slash en skæring af det bløde, den bløde øjenskygge. Og vi har afbladet alle pigernes bryn på showet i dag, så de kan få de her sorte streger til at bryde det. Så det bliver mere markant her. Og huden har vi holdt super lækker og organisk med lidt ekstra shine, og læberne der er bare læbepomade på. Og hvis du nu på den private forbruger skulle ligesom kopiere det her look, ville det så være lige så drastisk, som du ville anbefale, eller var der nogle steder, man skulle kunne nedtone lidt? Der vil jeg nok anbefale, og jeg vil nok droppe brynene. Ja. Og så vil jeg give noget mascara på, så er det faktisk nok til at gøre det sådan til en aften ud, måske lidt voldsomt til hverdagsbrug, men en aften ud, hvis du bare putter lidt mascara på. Så måske lidt som en slags smoky eye. Det er jo en smoky eye. Den er sådan lidt extended. Jeg har puttet meget under øjnene også, for at få de her sådan lidt store, bløde øjne. Men altså farverne og den der smoky effekt har vi jo, når vi så kommer mascara på. Ja. Jamen det var rigtig fint. Så det var godt. Tak for. Jamen så tak. Og tak fordi du måtte låne dig. Så vi glæder os rigtig godt til at se show, og have en rigtig god dag.